Hvis der tilføres reklamekroner, kan man nå noget længere for de penge. Siden 1987 har Åsen Teater ved Jerslev afholdt kurser for teaterfolk fra hele verden, men det kan snart være slut. Kulturinstitutionens eksistens er ligesom naturen ved Jyske Ås, nemlig truet af en svineproducent. Sidste år der var der folk fra Australien, der var Canada, Holland, Finland, Rusland, USA, England. Ja, hvert år besøger skuespillere fra hele verden Åsen Teater ved Jerslev for at blive klogere på teaterverdens mange discipliner. Men de kommer også for at nyde naturen ved Jyske Ås, hvor teateret ligger. Det er jo en fantastisk måde, hvor isen den har skubbet jorden frem og tilbage, så derfor så minder det lidt om sådan en kvindekrop, når du går dernede. Og så er der sådan nogle bløde bakker, og nede i, så er der nogle små lavningerne, hvor der er lidt buskads nede. Men det kan snart være slut med teaterfolk, der nyder udsigten ved Jyske Ås. Lars Olsens nabo, svineproducent Niels Adelstop, er nemlig gået i gang med at grave ud til en stor svinestald og gylletang, der skal ligge få 100 meter fra teateret. Og overskudsjord og sand ligger han ud i dalen tæt på teateret. Jeg har kørt sådan her siden begyndelsen af december, så det ser ikke ud af mig heropfra måske, men at det er et lag, der er cirka 2-3 meter højt, som de lægger på, ikke? Jeg synes, at det er hærværk. Jeg synes, at man smadrer en af de fineste udsigter i Jyske Ås, og det gør mig harm. Samtidig med at udsigten er godt i gang med at blive ødelagt, er teaterets kunder begyndt at vrænge på næsen over den store svineproduktion, som allerede eksisterer i området. Altså, vi har et samarbejde med kærespiloterne nede i Aarhus, som vi har haft siden 91, ikke? Og de synes, at der kommer til at lukke mere og mere år for år. Og det er sådan en hjørnesten i vores økonomi, at de kommer her. Og den nye svinestal kan blive gylledråben, der får bæret til at flyde over. Det vil betyde, at vi bliver nødt til at vi bliver drevet fra huset hjem. Det tror jeg, det gør. Lars Olsen har nu klaget til Miljøklagenævnet, der i sidste ende kan vælge at stoppe svineproducentens byggeri. Svineproducent Niels Adelstop ønsker ikke udtale sig til kameraet, men siger til 24 Nordjysk, at han blot har gjort det, som Brønderslev Kommune har givet ham lov til. Lars Olsen har kontaktet Esben Munk Sørensen, der er forsker ved Aalborg Universitet, og han er hård i sin kritik af Brønderslev Kommune. Den godkendelse, som er udstedt, den er mangelfuld. I sin såkaldte paragraf 12-godkendelse nævner Brønderslev Kommune intet om terrænregulering. Derfor må svineproducenten ikke ændre terrænet. Bare se, hvad der foregår. Så er det her en massiv ændring af terrænets fremtoning og terrænets anvendelse. Og det betyder konkret, at det er pligtigt til at blive vurderet i forhold til råstoflov, i forhold til jordforureningslov og i forhold til landzonebestemmelserne i planloven. Og det har ikke fundet sted og er slet ikke omtalt i paragraf 12-godkendelsen. Så det er simpelthen ikke godt nok. Efter et tilsyn 6. januar fastslår teknisk forvaltning ved Brønderslev Kommune i et notat, at svineproducenten ikke ændrer på terrænet. Kommunens sagsbehandler skriver: undertegnet er den overbevisning, at der ikke sker terrænregulering på arealet, hvor stalden skal placeres. Konklusionen om, at der ikke finder terrænregulering sted, er jo indlysende forkert. Efter tilsynet 6. januar har Brønderslev Kommune modtaget billedmateriale fra Lars Olsen, der er nabo til udgravningen. Det har fået dem til at vende på en tallerken. Som jeg ser det, så er det både tåbeligt og urimeligt, at landmænd har iværksat så store terrænreguleringer her midt under høringsfasen. Og det billedmateriale, som jeg så har set, at klageren har fremsendt, det giver mig også anledning til at bede forvaltningen om igen at besøge virksomheden. De relativt store staldanlæg, som man i den her sag lægger op til at lave i et værdifuldt landskab, vil jo ændre det fuldstændigt. Og det vil gøre, at de ikke fredskovspligtige arealer i Jyske Ås, de vil blive gylleudbredningsarealer, frem for i dag, hvor det er sammensat og varieret natur. Esben Munk Sørensen udtaler til 24 Nordjysk, at han bakker op om den danske svineproduktionsudvikling, men at svineproducenterne skal lægge deres anlæg i det, han kalder robuste landskaber. Sagen bliver i øjeblikket behandlet af Miljøklagenævnet, og Esben Munk Sørensen tror, at det vil sætte en stopper for svineproducentens byggeri. Rekordmange bands går på scenerne under Ungdomsringens Musikfestival fredag og lørdag i Aalborg Kongres- og Kulturcenter. Helt præcis 249 bands fra ind- og udland, og de sætter formentlig også rekord i energiforbrug og